op, far. Jeg gider ikke. Jo, kom op. Hvorfor skal jeg så sådan herude? Kom nu bare op. Ja, min far er lige en abe i dag. Jeg kan ikke se noget. Så tag den af, altså. Må jeg godt tage min kasket på? Nå, men hej alle sammen. I dag skal vi smage på noget slik, som I kan se her. Hvad er det for noget slik? Det er sådan noget, kan I godt se den her? Det er sådan noget doktorgel, som der er sådan en stik. Der er sådan en her stik, så man tager den, og så tager man en vingummi og dypper dem ned i dem her. Alle de her tre. Og så skal vi se, hvorfor en der er bedst, og vi rater dem bare selv. Det her, det er sådan noget, hvis I ser dem meget på YouTube eller TikTok, så er det sådan nogle, hvor man tager sine tænder og bryder dem her af, og så kan man lige tage dem ud, og så kan man sådan drikke det der indeni. Det er sådan noget spicy. Det må vise jer, det er sådan noget. Så først, den er ekstra stærk, og så begynder den at være lidt stærkere og mega stærk. Og det skal vi prøve at smage i dag, okay? Okay. Hvad for noget slik skal vi starte med at smage? Genau. I kan lige se det her. Det er ligesom en hundfod. En pote, kommer jeg også til at tænke på. Og I kan lige se den her. Der er ikke noget på den her. Så ligger der vingummier ned i den store her, og så er der sådan noget, man dypper i grøn, gul og rød. Trafiklysets farver her. Den bare lige op i sådan her. Og så skal jeg prøve bare lige det. Ej, det er sådan noget her. Hvad er også med? Det er surt, det er grønne æble. Det er så surt. Ja, det er bare noget, der skal der. Okay, der er meget. Er det ikke bare surt? Den er meget sur. Så kan man også vælge at komme en rød i den gule, hvis det er det. Er den lige så god? Det er sur. Øj! Den er endnu værre. Ja, det synes jeg også. Nu slukker vi lige en gule. Nu har jeg lavet en god ind til dig her. Ej! Jeg laver en god ind til dig her. Sådan der. Er du klar? Hold op. Er du igen? Den er måske slet ikke sur. Ja. Øj. Den røde, den smager godt. Kan vi prøve at tage en rent? Hvad for en var den bedste? Den grønne, gule eller rød? Den er nok den sure. Nej, det var den sureste. Ja, den gule, den er surest. Den grønne det var er næsten sur. sur. Det var næsten sur. Men den røde, den var bare sådan sur. Ja, nej, sød, ja. Ja. Test. Nå. Jeg tænker, jeg tager en grøn. Okay. Det ser mærkeligt ud. Hvad er det for noget, der er rundt om? Det er voks. Altså, du siger, det er voks, men der står bite them, chew them, bite them, drink them, chew them. Se, I kan lige se dem. Det er det for noget, man kan spise det her? Kan man? Kan man? Det kan være. Okay, er du klar? Det er da underligt. Ja, vi prøver. Okay, det der inde i. Jeg kan ikke finde ud af, om man skal tygge det her. Jeg tykker mig. Nej. Det er voks. Men man kan godt tygge det. Du må ikke sluge det. Jeg forstår ikke. Det er jo stearin eller sådan noget. Det er stearin. Ej, det er underligt. Det smager virkelig mærkeligt og klamt. Det er jo plastik. Det er i hvert fald verdens mest underlige slik. Ja, i hele verden. Lad mig bare smide det ud. Det kan jeg ikke anbefale. Det smager underligt. Og så er det pakket ind i sådan noget. Så kommer vi til det værste i vores liv. Test. Spicy. Skal jeg prøve den? Nej. Vi skal tage en pinke. I kan se. Der er hot bangers. Hot 3 forskellige styrker i, hvor stærke de er. Så hvis vi tager sådan en her hver, og så tager vi en orange hver,
Og så tager vi en grøn, som skulle være den stærkeste, ikke? Skal du prøve det? Ja. Så tager vi den, der ikke er særlig stærk. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Nå. Og jeg har det der voks i kenderne. Nå, man skal jo prøve at smage. Det er sådan en pink. Med 3, 2, 1 skål. Nå, den er sur. Det er ikke stærkt, det er bare surt. Øj, den bliver bare mere og mere sur. Den er meget sur. Men stærk synes jeg ikke, den er. Den er ikke stærk. Den er bare sur. Men det er sjovt, der står spicy chew bars. Den lugter meget af appelsin eller sådan noget. Og lige smag på den. Nej, jeg lugter til den. Den lugter ikke så godt. Det smager så klamt. Det smager. Jeg kan ikke finde ud af, om det er fordi den er stærk, eller om fordi den er sur. Nå, det var sådan meget ligesom den anden. Den er sur. Den smager ikke godt. Det er ikke derfor, men den smager simpelthen bare ikke godt. Så må du spise den. Du må også godt spise den. Den er helt glat, den var. Hvad var det bedste, vi smagte? Det var det bedste. Ja. Det her, det er det dårligste. Det skal jeg aldrig købe. Det er nemlig dårligt. Og der er ingen steder, der står, at man ikke må spise det her. Det er ulækre. Nå. Så hvis man skal købe en af de her 3 ting, så køber man den der. Og dem her, de er ikke børnevenlige, siger du. De er ikke til børn. Det kan man ikke lide. Altså, børn, de må godt spise det. Hvad står og laver med det? Ja, men ja. Hvad siger du? Er de ikke børnevenlige, dem her? Det ved jeg ikke. Nej. Altså, hvis man er sådan cirka, hvis man er sådan cirka, altså stor, så må man ikke spise dem. Ja, de er meget, de er sure, men også stærke. Men hvis man er sådan cirka så stor som mig, så må man nok godt. Ja. Sikkert. Men du vil i hvert fald hellere have den. Hvis man er 8 år, så må man godt. Du vil hellere have. Husk at like og subscribe. Det vil gøre mig virkelig glad. Så husk lige at gøre det. Og tryk lige på klokken. Så vi ses i næste. Det bliver